How are you doing today? Hey, take them to LA. De har sindssygt mange sodavand. Jeg er fucking tørstig, så jeg havde jo smadret tørstig, så det er godt. Så shit, var der mange gode ting. Nu skal jeg bare lige have noget havregryn, og så Godmorgen venner, så er dagen kommet, hvor jeg rejser, og min mor hun kommer og henter mig, kører mig i lufthavnen her om, hun er om 10 minutter, så jeg har lige kufferne her, en kuffer der, og en kuffer der, der skal pakkes. Jeg skammer der på bedre, og det har blødt og blødt og blødt, det har ikke stoppet, siden det er, så jeg har haft en minikrise. så det bliver lige en hurtig gennemgang. Jeg har selvfølgelig min sixpack bag her. Så jeg har nogle, jeg skal holde de ind, selvom at jeg er på farten, så jeg pakker min måltid her. Vi kan lige se. Ja, jeg to måltider, tre måltider, og så bare nogle proteinpandekager der, som jeg har lavet, de er nemmere at have med på farten. Så lad os se, om de passer. Åh, men det passer perfekt. Ja. Sådan der. Og tandkagen. Sådan. Og så kan jeg klare mig på turen. Ting jeg skal huske. Nøgler. Headphones. Hvad har jeg ellers? Jeg har min laptop med selvfølgelig. Og jeg har en lille gave til min mor. Og det tror jeg faktisk er det meste. Jeg har ikke fået sovet så meget i natten, men jeg kan sove på flyveren heldigvis. Og så skal jeg bare lige finde ud af, hvad jeg skal have på. En trøje. Så venner, vi ses senere i lufthavnen, og så har jeg mere tid der, så filmer vi derfra. Så fik jeg pakket bilen, to kufferter, og hej mor. Hej Anders. Lige sige hej. Ja. Tak fordi du gider at køre mig ind. Ja, hej. Så kommer jeg godt ud i lufthavnen, og et kæmpe skud skal gå til 7-Eleven noget. Det er den mest sindssyge 7-Eleven, jeg har set. Jeg ved godt, det lyder meget nørdet, men hold kæft, for har de mange ting. De har sådan alle mulige lækre retter her. Og de har sindssygt mange sodavand. Og de har det vildeste bagerbrød. Og de har der også sushi. Og de har en fucking salat, måske jeg bander. De har en salatbar. Og de har mere her. Og det er rimelig hæftigt. Alle sammen ting, jeg ikke må spise selvfølgelig. Men jeg har til gengæld lavet lidt lækkert. Jeg har købt sådan en her. Og så har de sådan en her. Har I set det før? Så man kan eller ikke købe få knust is. Så jeg har lavet mig en lille slushy. Ja, nu vil jeg, jeg har tjekket ind, så nu vil jeg bare gå igennem security. Og så bare måske shoppe lidt. Eller bare sætte mig et eller andet sted og chill, svare nogle e-mails. Så det bliver nok det sidste. Så jeg glæder mig til at komme ombord nu. Bare kunne slappe af. Dagens første måltid bliver taget. Bliver der taget hul på nu? Og det ser sådan her ud. Lidt oksekød og lidt kylling. Og ikke rigtig noget kulhydrat, men vi holder en kørende uden. Det skal nok gå. Jeg er til dinner, så der er ombord, og så håber jeg, at jeg har fået en fornuftig plads. Så jeg tjekker nok ind lidt undervejs. Så man, how are you doing today? Hey, take them to LA. Okay, det er til at arbejde med det her. Næsten stærk i bil. Jeg har 2.000 max. Og så har jeg sådan en her stab, der skal ikke være sovebær. Så prøver at slukke, og så regner faktisk med, at jeg bare tager turen tager 11 timer, så regner med, at jeg bare tager 11 timer straight så, og så låner jeg hele Los Angeles. Så jeg filmer mere derfra, og så ses vi på den anden side. Jeg sidder lige i smørhullet mellem to søde mennesker, håber jeg. Så ses derovre. Jeg står og bare venter på min anden kuffer. Hvis der er en ting, man altid frygter, når man rejser til USA, det er der med at komme igennem immigration. Hvor måske paskontrollen og sådan, men det er ikke gået så hurtigt i dag. Faktisk, jeg har aldrig oplevet, det gået så hurtigt. Så i forhold til min sidste tur herover, hvor jeg missede et fly og skulle overnatte i London og alt muligt, så er det her gået
100 gange nemmere, så jeg håber, det er en god indikation af, hvor god den natur bliver. Det bliver det. Det bliver en awesome tur, jeg kan mærke det. Så venter lige på kuffer nummer 2, og så er du ud og finde bilen. Så lige stoppe 7-Eleven, hvor jeg skal have 1000 forskellige energidrikke, så det skal I nok se, venner. Og så har vi en LAX. De er heller ikke bange for at have lidt sushi, masse vand, og selvfølgelig 170 forskellige energidrikke. Så jeg har allerede købt nogle. Så fik jeg nogle af dem her. Sådan nogle Coke Zero med grape-smag, champ-smag og appelsinsmag. Dem tester vi lige om lidt. Og nogle energidrikke, så... Og selvfølgelig prøv at se alle deres 117 forskellige slåsajs. Dem venter vi lige lidt med, men nu har jeg fået de her energidrik. Så skal jeg over finde min bil, og så får vi lige testet dem på vejen. Jeg er fucking tørstig, så jeg havde måske smadret tørstig, så det er godt. Fik jeg hentet bilen. Vi bliver nødt til at se, hvad det er for en. Jeg fik den her pæne Volvo. Og jeg glæder mig faktisk til at prøve den. Jeg tror, den er lækker. Så nu er der ikke så meget i det. Jeg skal pakke bilen, og så skal jeg lige have handlet ind, og så skal mødes med hende der Helen, som jeg leger stedet fra, og så er jeg inde i lejligheden. Så er vi kommet i supermarkedet, og jeg står og kigger på alle de ting, som jeg absolut ikke skal have. For at se alle deres proteinbarer, alle de her gode ting. Men jeg har fundet lidt af hvert. Jeg har fundet det, jeg skal bruge i hvert fald indtil videre. Og så, shit, hvor der mange gode ting. Nu skal jeg bare lige have noget havregryn, og så skal jeg mødes med hende Helen der har lejlighed, så er vi ved at være der. Og så kan jeg købe mere end senere, for lad os se det her også. De her pop-tarts, dem elsker jeg. Og dem skal jeg have til eftershowet også. For pokker. Nå, det må blive bagefter. Nu tager vi lige de lidt kedelige, mere seriøse ting først. I kan lige se lidt, hvad jeg har fået købt her. De her, det elsker jeg. Ris med bakkes med mikroen, det er forkogt. Masse lejtoneren selvfølgelig. Kokospray til at stege. De her er genial. Ris lavet på sødkartoffer. Ris lavet på hvad hedder det? Cauliflower, hvad er det? Blomkål. Masse gode ting her. Og nogle krydderier. Hey, meget hurtigt kig ind i lejligheden. Vi får en større rundtur senere. Jeg skulle bare lige ind, og så... Jeg har noget at spise hurtigt med havregryn, og så er der afsted nu til Gold Gym, hvor jeg skal mødes med min veninde Amy, der hjælper mig med at filme her de første par dage. Så hun filmer bare lige lidt til storyen og lidt til vloggen her. Så får en bedre rundvisning senere. Nu er det Gold Gym. Tell me your name again. My name? Okay, nu er jeg officielt medlem af Gold Gym. Anthony, tak for hjælpen. Thanks a lot. Det kan godt være, at det er hårdt at være til sidst i diæten, og peak week er på vej og sådan noget. Men jeg skulle bare klare mig til at komme i Gold's Gym, til at komme til Venice. Så bliver det helt meget nemmere. Så hvis jeg havde haft den her træning derhjemme lige nu, havde jeg været smadret. Men når man bare ser rundt herinde, og ser, at man er i Mekka, og der er så mange inspirerende mennesker, og det er det bedste sted i verden at træne, så forsvinder al den der træthed og sådan noget. Så det bliver nogle gode træninger her. Bryst og skulder i dag, og så bliver det bare noget pump. Jeg prøver at se, om jeg kan køre en øvelse relativt tung, og så ellers bare noget pump. Så that's it. Vi siger lige tak til Amy, der gider at filme. Thanks a lot, Amy. Oh, jeg har hørt mere. Thank you for filming. Of course.
I'm good here. ikke så meget. Det samme jeg gør. Jeg prøver at have en tung øvelse inden hver træning. Altså køre ned med et dropsæt her. Jeg kan godt sige, at jeg dør rigtig, rigtig hurtigt nu, og det gør man bare. Det var udmærket. Jeg tror, at det var 55 kilo eller sådan, jeg fik presset i en klein. Og det er fint nok, men derfra så ryger styrken bare færdig. Så nu er vi klaret frivægtsøvelsen. Nu skal vi i gang med at lege med nogle af de sjove maskiner, de har her i Goals. Så tungt det kan føles. Jeg har lige sagt før, jeg tror, jeg sætter lidt mindre vægt på, fordi if you feel them down there. Man kan lige se, at der ikke er de mindre, jeg kan tage på. Så et sæt her, videre til næste maskine, og så slutter vi af med noget, med noget frivægt, floor press og noget flies. Okay? Så det vil sige, kører til failure, 15 sekunders pause, og så kører jeg igen. Jeg fik 9 her først, så hvem ved, 5 reps eller sådan noget, 5-6 reps, så ser vi. Det er næsten pinligt, så hurtigt jeg går død nu her, men sådan er det bare. Der er ikke så meget mere at give af, et par dage mere normal træning, og så er vi der. Det er ikke meningen, at jeg skal gøre det her. Sidste video herfra. I skal bare lige have det med, så der er så hyggeligt herude for en Goals Gym. Sådan, det er lunt i vejret, og der er palmetræer, og mand, der er altså ikke noget bedre sted end lige her. Så kommer jeg hjem fra træning, og det har været en rigtig, rigtig lang og rigtig, rigtig god dag. Så I får lige en hurtig rundvisning i lejligheden, og så smutter jeg, så skal jeg noget at spise, og så skal jeg have lavet noget arbejde, og så i seng. Jeg skal lige have et skud på det her, fordi jeg har ikke fået så meget at spise. Helle, der bor her, er ikke den sådan... Jeg ved ikke så meget om min retning, men det er ikke så skarpt min retning, men det er hyggeligt. Og jeg har allerede fået min sops med. Fint køkken og svømmekorn. Jeg har allerede fået fyldt køleskabet godt op. Med selvfølgelig en masse forskellige light soda. Jeg elsker det her. De har det der æggevidder på den måde så nemt. Og de her, de er geniale, de er faktisk, der er endnu færre kulhydrater, endnu mere protein dem her, end der er i skyr. Dem er helt tosset med. Selvfølgelig min yndlingssodavand, Diet Root Beer. Hvis I nogensinde kommer til USA, så skal jeg lige prøve det her, det elsker det. Meget specielt smag. Og havde jeg noget her? Nej, det havde jeg ikke. Og så Helen, der har, hun er så sød, jeg havde haft lidt med hjemme, eller havde glemt lidt ting sidst. Noget proteinpulver, noget kulhydratpulver, så har hun gemt til mig.
ikke så meget andet. En køkkenvægt, der jeg selv taget med, og selvfølgelig min kosttilskud. Og, nå ja, så er jeg, hvor de er kommet, havde jeg bestilt min classic fysik shorts, så den prøver jeg på senere. Jeg er ved at pakke ud her. Herinde, der bor Erik. Kan I lige se hurtigt, hvis der ellers skal komme lys herinde. Nå, det gør jeg da sgu. Sådan der. Og et lille badeværelse til Erik. Det er altså et af sådan, jeg synes jeg, det er helt top. Det er sådan de luksusting, der er ved lejligheden her, det er, at der er to badeværelser. Det er altså rart, når man bor skal bo to gutter her. Og så bor jeg herinde. Altså, jeg ved ikke, hvad hun har sådan tænkt sig, men der er tre i sengen, så der er plads nok. Og så er et lille ekstra klædeskab her. Og mit badeværelse. Så det er jo fint. Og jeg har selvfølgelig den her Vaso Burn med, Vaso Dry, til det sidste par dage i konkurrencen. Så det var sådan set det, vi har. Nu skal jeg lige have pakket sidste ud. Jeg har noget mad der også, jeg skal pakke ud. Og så vil jeg smutte for i dag. Der kommer mange flere vlogs. Tak fordi jeg fulgte med. Det har altså været, det startede lidt hårdt, bare fordi jeg er rigtig sulten og ikke har så meget mad. Men nu er det bare godt at være her. Det er hyggeligt at være tilbage her. Så følg med, venner. Jeg bliver rigtig glad, hvis I gider at subscribe til kanalen. Jeg gør mere og mere ud af den her YouTube her. Jeg synes, det er et vildt fedt projekt. Og jeg er mere glad for alle jer, der følger med. Så den vokser hurtigt. Det er endelig god at fortælle en ven eller to om det. Så kan I få flere ombord og skrive, hvis der er noget særligt at se. Tak, venner. Vi får nogle mega fede dage her. Nu, jeg glæder mig så sindssygt meget. Der er en uge til konkurrencen, og det bliver sat med godt. Så vi ses, venner. Jeg er ude.